Jeg tror førhen, så har der ikke været så mange, der har sådan talt til mig og så videre, fordi de bare har tænkt, okay, hun kan ikke lide nogen. Men sandheden er, hver gang i mit liv, hvor jeg har prøvet at opføre mig som alle andre, så har det gået galt. Jeg havde en eller anden fornemmelse af, okay, this is not my people. Hej alle sammen, jeg sidder lige nu på Bali, og jeg tænkte, jeg ville snakke omkring mine hverdagsproblemer hernede. Jeg skal faktisk mødes med en tysker hernede, en som ligesom har været min veninde, men det er super akavet, fordi jeg var i min depressionsenergi i går, og så var det så, at jeg gik ud af døren, og så var hun derude og snakkede med de andre i villaen. Og jeg følte virkelig, det var akavet, fordi sådan, når det er, at jeg er deprimeret, så er der ikke nogen, der skal tale til mig. Så jeg gav den der energi, så jeg gav sådan en dårlig energi ud, som om, at jeg var sådan underlig. Og så nu tænker jeg, om hun tænker, at jeg er underlig. Og ja, så blev jeg nødt til bare at være sådan der real overfor hende og sige sådan der, hallo, jeg har det ikke godt, og undskyld for situationen og så videre. Jeg fik ikke lige helt ordentligt. Jeg havde ikke set hende, siden jeg var her sidst i Bali, og jeg sagde bare hej, jeg gik over og krammede hende. Og hver gang jeg er sådan deprimeret, så kan jeg ikke være social. Det kan jeg ikke, fordi sådan de to ting hører ikke sammen for mig. Jeg er jo det, man kalder introvert eller ambivert. Jeg får sådan, når det er, at mit batteri er nede, så skal jeg være alene, eller så skal jeg være sammen med en person, jeg har det mega godt med. Så hende, der er her, hun postede jo en story, og hun er sammen med en anden pige, jeg ikke kender fra Tyskland. Og jeg ved ikke, om jeg er den eneste, men jeg fik virkelig den der følelse, sådan, jeg føler ikke, du poster mig særligt tit. Og så tænkte jeg sådan på, at det har været en usikkerhed, jeg har haft i forhold til sådan, når det er, du er veninder med en, så taler hun jo også med andre, og så begynder din hjerne med sådan at lægge mærke til, sådan, hvor meget den person poster dig, versus hvor meget de poster de andre. Og så hvis de så poster de andre mere, så begynder din hjerne med at være sådan der, okay, hun kan lide dem bedre. Og så fik det mig også til at tænke på, hvorfor jeg hader triosene. Jeg har haft en trio her på Bali, som har været meget midlertidig, og så har jeg haft en i Danmark. Og jeg kan bare huske, at vi var 2 piger, og den tredje pige skulle joine den her ferie, og jeg var sådan der, okay, nu er det the moment of truth. Altså, fordi der er altid 2, der fungerer bedre. Men det jeg så fandt ud af, det var, okay, de her 2, de fungerede bedre, og så var der mig og en af pigerne, som originalt var der, som fungerede bedre. Så det var sådan 2-2, hvor at en af pigerne havde begge 2. Giver det mening? Så hun havde fordelen af, at hun klikkede bedst med mig, og hun klikkede bedst med den anden. Men os 3 sammen var nødvendigvis ikke det bedste, og mig og hende den tredje var nødvendigvis ikke det bedste. Og det følte jeg var en okay balance. For der er et eller andet år, når du er det tredje jul. Altså det er det værste i verden. Der var en på TikTok, der delte, at når det var, at hun introducerede veninde 1 til veninde 2, så ville hun ikke have, at de skulle gå ud alene, uden at invitere hende. Og det er sådan en grænse mellem, at man skal være large, men er det egentlig ikke bare usikkerheder? Og det er usikkerheder, men man føler det stadig, ikke? Og jeg hader mig selv for det her, men sådan den her trio, vi har haft lidt her på Bali, der har jeg kunne fornemme, at den her pige, lige inden jeg rejser, den her pige, hun skrev så til mig omkring at mødes, og så var jeg sådan, vent, hun har ikke skrevet i gruppen, så det vil sige, hun vil mødes med mig alene. Og så var det sådan et slags ego-boost, og det var vildt, hvor meget sådan, jeg plejer jo altid at sige til mig selv, jeg vil ikke blive bekræftet. Sådan, det behov har jeg ikke. Men nogle gange så ser jeg sådan små glimt af, okay, det har jeg alligevel. Måske ikke på den traditionelle måde i forhold til måske at være people pleaser. Altså, jeg er jo slet ikke people pleaser i den normale forstand, fordi at jeg har taget upopulære valg i forhold til sådan, jeg har jo en mellemøstlig traditionel familie, hvor det er, at hvis du ikke tager den traditionelle uddannelsesvej, så er du jo ikke en succes. Så jeg har jo ikke været people pleaser eller anerkendelsesjunkie, men så alligevel så har jeg, men bare i en anden form. Nogle gange så er mine tanker gået så langt, at jeg er sådan, det er fordi jeg er brun. Og det er så underligt, fordi jeg har aldrig haft de tanker sådan growing up, men det begynder med sådan at opstå nu, okay, hun poster hende, fordi sådan, de ligner hinanden mega eller et eller andet. Og hver gang man har de her tanker, så ved man jo godt sådan der, hallo, det er jo ikke rigtigt. Og det minder mig om, da jeg læste sådan der, vi styrer ikke vores tanker. At sige, vi styrer vores tanker, det er det samme som at sige, at vi trækker vejret, for det gør vi ikke. Der er ikke en eller anden 0 år i på 6 måneder, der siger sådan der, jeg trækker vejret, eller jeg heler mit sorg, sådan, det er ikke dig, der gør det, det er noget, der sker automatisk. Så det, jeg har lært, det er sådan at afvise tanker, og så sådan at forstå det der med, at jeg er ikke mine tanker, jeg er bevidstheden, der overvåger mine tanker. Jeg føler, at jeg er blevet viljestærk nok til at afvise de negative tanker. Jeg har nok ikke særlig negative tanker længere, men jeg har negative følelser, så nogle gange så får jeg sådan en følelse, hvor jeg kan mærke det i kroppen, men jeg ved ikke rigtig, hvad det handler om, men jeg ved, der er et eller andet i situationen, der sådan påvirker min energi. En anden ting, jeg oplevede hernede, det var i forbindelse med en julefrokost, og jeg havde en eller anden fornemmelse af, okay, this is not my people, fordi at hende, der har inviteret mig, og en anden pige, de har bare ikke været særlig sådan imødekommende over for mig, og tager det jo ikke personligt, for jeg ved godt, at jeg elsker jo ikke at være sammen med dem i princippet. Det er jo ikke fordi, at når jeg er sammen med dem, at min energi spiker op, eller jeg føler, at jeg får noget ud af det. Jeg føler mig faktisk mere drænet. Jeg føler mig ikke forstået og alle de her ting. Så har jeg en eller anden fornemmelse af, okay, jeg skal faktisk ikke komme med til den her julefrokost. Det er alligevel dyrt i forhold til de balinesiske standardpriser. Men jeg ved ikke, hvad det er, men der er den der lille håb af sådan, hvad hvis nu, at der findes den her ene person, eller sådan, jeg vil ikke gå glip af det, eller jeg føler bare, det er et tegn på, hvor lidt det er, jeg virkelig stoler på min intuition. Hver gang i mit liv, hvor jeg har prøvet at opføre mig som alle andre, så har det gået galt. Og det irriterer mig, fordi at det er jo nemt at opføre sig som alle andre. Det er nemt bare sådan at deltage til ting og gøre, hvad alle andre gør, og sådan, okay, så får man jo venner. Men sådan, det har aldrig givet mig et godt resultat, men jeg bliver ved med at gøre det, fordi at inderst inde, så tror jeg sådan, at jeg dømmer min anderledeshed, fordi det er sværere. Men julefrokosten endte så sådan, at alle pigerne vitterligt bare ignorerede mig, og sådan, man kunne bare mærke den måde, de sagde hej på, var sådan en rigtig fake måde. Og der var en, der begyndte med at følge mig på Instagram, der så bare gik forbi mig, så jeg fik virkelig den kolde skulder. Igen, det er ikke fordi, jeg fik sådan negative tanker, men jeg fik sådan negative følelser, fordi at det minder mig bare sådan om at blive ekskluderet generelt fra sådan folkeskolen og alt det her. Det har jo altid været sådan for mig faktisk. Jeg først
Jeg føler, at sådan, mange kvinder de har cirkler, altså historier, der bliver ved med at gentage sig. Og sådan, jeg har prøvet at sådan, at udvikle mig, og jeg føler lige, sådan, at der er en lille åbning i forhold til den her cirkel, men sådan, tingene sker stadig igen. Men samtidig så føler jeg, at kun de her ting sker, hvis det er, at jeg hopper ind i arenaer, sådan normale arenaer. Og jeg kan godt lide at være sådan der, er det mit super ego, der tog det her valg, eller var det min sjæl, og var det kærlighed? Og jeg tror mere, jeg tog det ud fra et super ego, anerkendelsesperspektiv, et mere sådan logisk perspektiv frem for intuition. Og hvis jeg ser mine videoer, intuition over logik er i dag. Så jeg tror bare sådan, at det var universet, der gerne ville give mig et tegn og være sådan der, okay, jeg håber, du har forstået det nu, at du skal lytte til din intuition. Jeg ved ikke, om jeg har konstateret det, men jeg er jo introvert. Og der er en i vores villa, der så også er introvert. Og vi havde en meget interessant snak omkring, jeg føler, det er enten eller, ikke? Mange af gangene er det, der er selvfølgelig også dem, der er i midten, og det er jo sådan top-menneskerne, fordi de har en balance, ikke? Men der er dem, der sådan er mega confident online, og så er der dem, der er mega confident i virkeligheden, ikke? Og jeg har set eksempler på dem, der er mega confident online. Jeg har for eksempel Melissa Benson, der hun var med i Forræder, eller ham her i villaen, ikke? Og det, der egentlig skete forleden, det var, at sådan, han var mega populær her på Bali, og så var der en kvinde, der var sådan, jo, er det ikke dig på Instagram og sådan noget? Og så var han sådan helt kold og sådan helt sådan, fordi han er en meget usikker dreng, desværre. Og så kunne man så bare mærke på hende her kvinde, at hun sådan blev skuffet, fordi sådan, at hun tænkte, okay, han er her energetisk, men han var måske hernede, ikke? Og det minder mig om det der quote, never meet your heroes. Men ja, det er så rigtigt, fordi at der er en grund til, at de er så gode online. Det er fordi, det er deres talerum. Og nu kan jeg jo spørge mig selv, om det er sådan, jeg har det. Og jeg vil sige både og. Jeg prøver sådan at gå i midten. Og hey, der var en pakistansk kvinde her forleden, som kaldte mig bubbly. Så sådan, vi er i gang med at rykke os over i midten. Og så er der så den anden ekstrem, hvor det er sådan, at de er mega confident i virkeligheden, men så snart et kamera kommer på, så slukker de ned, ikke? Og jeg føler faktisk, det fortæller noget dybere om personen, for lad os sige, at jeg tror, at dem, der har det bedre i virkeligheden, de er sådan kameleonerne, de er meget gode i sådan fællesskaber. Og når det er, at man er god i fællesskaber, så er der ikke lige så meget plads til at være unik. Så jeg føler, at det er de grunde, at jeg ikke er sådan på den ekstrem, ikke? Og det her det er jo bare sådan generelt sort-hvidt mindset. Og i den anden ekstrem, når du er online, så er der mere plads til, at du er det sorte for, unik osv. Så jeg føler, at hvis du gerne vil trække dig væk fra alle de andre, så skaber du en afstand, og du skaber et rum i forhold til din egen stemme. Så det er nok derfor, sådan, at jeg shiner bedre på de sociale medier, end jeg gør i virkeligheden. Så det var egentlig bare min overvejelse, om jeg tænkte, jeg ville gå videre til sådan hele min rejse, og hvilke mindset learnings, der har fået mig frem generelt. Jeg tror, det der stopper mange i forhold til sådan, at tage en mere unik vej, det er det der med, sådan, hvad andre mennesker tænker, ikke? Altså jeg har virkelig lært, sådan, der findes ikke onde mennesker, og der findes ikke mennesker, der vil have dig ned. Sådan, ikke ligesom folk forklarer det i hvert fald. For du skal se det som om, at nu har jeg nogle lunger, og det er så mit ego. Og nedenunder det her fængsel og de her lunger, så er min sjæl så. Og de mennesker, vi generelt kalder onde, de begår måske nogle onde handlinger, men det er bare et udtryk for, at de har sådan et fængsel, der har udviklet sig større og større, og de har en sjæl indeni, som er ren kærlighed. Og lad os sige, det her det er din energi, sådan at det er, at der er nogle pile herude, der beskriver, hvad du siger om andre mennesker. Måske siger du sådan, nej, hun dømmer mig bare, eller se på hendes liv, det er jo bare forfærdeligt, og hun støtter mig ikke, hun forstår mig ikke. Så det vi tror, det er, at vi sender energien ud, og det er sådan, det har ikke noget med os at gøre, vores energi forbliver ren. Men de her pile, de er illusioner, det vil sige, at du forurener din egen energi, som ikke kommer til at gå op. Jeg vil også gerne lige give nogle overvejelser omkring, sådan, hvad der har gjort, at jeg kunne få en masse handlemod til at gøre de her ting, og tage den utraditionelle vej. For det, der godt kan være farligt, det er det der med at lægge labels på en selv. Jeg plejede altid at lægge rigtig mange labels og sige, jamen jeg er introvert, jeg kan ikke rigtig lide mennesker, mennesker kan ikke rigtig lide mig, jeg er ikke så god socialt, jeg er ikke så god til at tale og alt muligt, ikke? Men hvis vi havde haft en anden opvækst, så havde vi måske sagt, at jeg er ekstrovert, og jeg elsker at være sammen med mennesker. Altså hvis jeg havde haft en anden opvækst, så havde det muligvis været det, jeg havde sagt. Så det er jo faktisk uægte, og fortid indikerer bare ikke fremtid, selvom at vores superego nogle gange tror det. Fordi det prøver at beskytte os. Det prøver jo ikke at gøre os lykkelige, men det prøver i bund og grund at beskytte os fra at mærke den der flovhed ved at fejle. Fordi jeg hørte også et eller andet med, at vi er ikke bange for at fejle, vi er bange for, at andre finder ud af, at vi har fejlet. Fordi hvis du bare sad på dit værelse og prøvede, og der ikke er andre, der fandt ud af det, så havde det ikke været den her embarrassment. Og der er åbenbart sådan 2 følelser, vi mennesker vi hader. Den første er sorg, og hvor den anden er flovhed, altså embarrassment. Jeg tror også, det er derfor, vi ikke kan lide at vise os selv frem, eller stå på en scene. Sådan, det er jo vores værste frygt. Så det jeg prøver at sige, det er, at min personlighed udvikler sig hele tiden. Fordi jeg har besluttet mig for, at min personlighed ikke er mig. Fordi hvordan kan noget være mig, der hele tiden er i forandring? Jeg har virkelig måtte lære sådan, mine følelser, det er ikke andet end signaler. They are not facts. Det er næsten modsat, altså dine følelser. Hvis du er nervøs, så betyder det, at du er excited. Eller hvis du har frygt, så er det meget af tiden retningsvisende. Ej, hvis du frygter at rejse til Bali, men det er i dit hoved, og du kan stoppe med at tænke på det, så er det jo retningsvisende. Det betyder, at du skal afskære frygten, og så gør det. Jeg kan huske, at jeg lagde en sårbar video op, og så var der en kvinde, der var sådan der, det er nemt for dig at sige, at du har været med i Miss Danmark, og du var pretty privileged. Men jeg vil gerne lige fortælle en historie, fordi da jeg startede, så havde jeg nogle fordele. Jeg havde nogle sociale medier, jeg havde en masse følgere, og jeg havde ligesom det her udseende, for jeg har fået et glow up. Så jeg havde måske sådan et ydre billede, men jeg kunne ikke leve op til mit ydre billede fra mit indre, fordi ting skal indefra ud. Og det jeg mener med det, jeg havde ingen selvtillid. Og hvis du ingen selvtillid har, så betyder det, at du ingen selvværd har. Og jeg kunne ikke rigtig finde ud af at formulere mig og være social eller være med andre mennesker, så det var også det, der gav mig en dårlig selvtillid. Så det var jo bare en opskrift på ikke at leve op til mit
ydre billede, som folk havde af mig. Du kan fx se mine videoer fra sådan 2 år siden. Jeg kæmpede så meget for min drømme, men min identitet var ikke udviklet, min personlighed var ikke udviklet. Så det der med at change your personality to change your personal reality. Og så er der nogen, der vil være sådan, at man skal ikke ændre på sig selv. Og så er jeg sådan, hallo, det her det er lag af frygt. Mig selv er inde under mit superego. Grunden til, at jeg var dårlig social, det var fordi, jeg var blevet mobbet. Det var fordi, at jeg havde gået igennem det, man kalder en offentlig ydmygelsesritual. I folkeskolen havde det forfærdeligt. Dårlige karakterer, lærerne undervurderede mig og troede, jeg var en eller anden dulletøs, og virkelig bare stemplede mig for at være lidt mere højlydt i frikvartererne. Så kom jeg så på gym, havde høje karakterer, men jeg havde det forfærdeligt socialt. Jeg havde det så forfærdeligt socialt, at jeg begyndte med at græde til sidst, og jeg droppede ud af den grund, fordi jeg fandt glæde i Dubai, fordi der fik jeg selvtillid, fordi folk bekræftede og gav mig den følelse af, at jeg faktisk var noget værd. Samtaler og spørge ind til mig, det havde jeg aldrig prøvet før. Så det er 100% step nummer 1, det er, at du skal blive mere, få et højere selvbillede. Og så step nummer 2, det er, at du skal gøre mere. Men du kan først begynde med at gøre mere, når det er, at du er blevet mere. Fordi i starten, da det var, at jeg havde den her dårlige selvtillid og formidlingsevne, så pressede jeg mig selv til at gøre det alligevel. Og tog mig, at det gik galt. Og jeg fejlede, indtil jeg til sidst ikke fejlede længere. Men det er sjovt, fordi det andre mennesker havde set som svagheder, var faktisk mine styrker i starten. Jeg elskede at studere omkring emner, der fik mig frem i livet. Og jeg var obsessed med det materialistiske, at bo i Dubai og have min egen lejlighed og have det her store liv. En svaghed var jo også det her med det sociale. Men det var den svaghed, der gjorde, at jeg følte mig tvunget til at tage den her vej. Men sådan det svagheder, der faktisk hjalp mig frem. Så det er vigtigt at skrive sine svagheder, og så være sådan, hvad er egentlig fordelen med den her svaghed? Fordi der vil være en. Der kan ikke være et plus uden et minus, og der kan ikke være et minus uden et plus. Der var en, der nævnte, jamen Kylie Jenner, der er et minus. Det kan godt være, der er et plus, men der er fandme også et minus, der er lige så stort som plusset. Hun havde ikke engang lyst til at leve the famous life. Hun var tvunget ind i det. Hun har alt, og når man har alt, så har man intet. Fordi man har fået det sådan foræret. Ja, lad os sige, du har alt i morgen. Det er jo ikke et liv. Målet er ikke at have alt. Målet er at skabe, fordi sådan, vi mennesker, vi nulstiller hele tiden vores mål og gerne vil have mere, ikke? Vi skal være med at have det der enten eller mindset. Okay, så hvis man er doven, er det en negativ ting. Ikke nødvendigvis. Og lille bonusinfo der, jeg var doven. Men hvis du er det, så betyder det, at du er giftet med en feminin energi, en feminin skyggeenergi, som du kan transformere til en feminin positiv energi, som ikke er dovenhed, men som hedder flow, som er det modsatte af disciplin. So there's always a way. Bare fordi du ikke skal tage that way, there's always a way. Altid. Det minder mig om, at succes er ikke en destination. Det vil det aldrig nogensinde være. Succes er bare, at du har et værdigt mål, og du er på vej derhen. Så succes er ikke, hvor du er. Succes er, hvor du er på vej hen. Jeg tror bare, man skal have de mentale værktøjer. Og en af dem, altså det vi har snakket om, som er perception, det der med sådan, nogle gange så ser vi bare ikke tingene, som det er. Ligesom det der med sådan, ej, hende her kan ikke lide mig. Nej, altså så simpelt er det ikke. Det er dig, der fortolker det sådan. Det kan være, at hun er usikker på sig selv. Og jeg tror, jeg har været i de situationer, hvor der var folk måske sagde, ej, hun kan ikke lide mig om mig. Men det var bare, fordi jeg er usikker. Vi kan jo ikke finde ud af at fortolke det. Vi kan kun fortolke, there's something. Så jeg tror førhen, så har der ikke været så mange, der har sådan talt til mig og så videre, fordi de bare har tænkt, okay, hun kan ikke lide nogen. Men sandheden er, at jeg måske ikke har kunnet lide mig selv, at jeg har haft noget dårligt selvværd. Jeg læste faktisk en annonce. Dårligt selvværd og angst hænger sammen. Og det var så rigtigt, fordi jeg følte ikke, at jeg måtte være her på planet Jorden. Jeg følte, jeg var forkert. Så jeg havde social angst. Jeg ville sådan kigge ned i supermarkedet og sådan ikke kigge dem i øjnene og bare prøve at undgå alt og gå hurtigt. Altså det var alle sammen sådan et tegn på, hvor dårligt selvværd jeg faktisk havde det. Jeg tror, der er mange, der har det sådan. Men så har de en eller anden påtaget selvtillid. Og så arbejder de mega hårdt. Men selvtillid, det kommer af selvværd først og fremmest. Og jeg tror, jeg var i det kapitel i et år, hvor det var, jeg havde en påtaget selvtillid. Det kan man igen også se på mine gamle YouTube-videoer. Altså, there was signs. Jeg havde en lys stemme. Jeg har ikke en lys stemme. Lyt til min stemme nu versus den video. Jeg prøvede at være noget andet, fordi at